det betyder alt. Altså, det virker sådan helt bogstaveligt. Alt. Jeg har ikke ord for det. Det betyder så meget. Otto Kugas er delvist udviklingshæmmet. Det forhindrer ham dog ikke i at cykle 17 km til og fra træning i Hvidbæk IF hver tirsdag og torsdag. Altså, nu har jeg startet i træning i januar. Ja. Altså, det har jo været koldt. Det har det. Hvad har du så gjort? Bare haft noget mere tøj på, eller hvad man siger. Du har cyklet alligevel? Ja, det har jeg. I Hvidbæk IF træner Otto med klubben seniortrup, som tæller et serie 3, et serie 5 og et herre C kortbanehold. Og han elsker det. De er virkelig søde og har taget godt imod mig, og jeg bliver accepteret for den jeg er, og ja, det er bare skønt. Det hele. Otto har udfordringer, som betyder, at han ikke kan passe et almindeligt job. Han bor langt ude på landet på et bosted, hvor han blandt andet hjælper med at kløve træ i løbet af dagen. Det kan han godt lide, men det er fodbolden, han elsker. De var lige her. Han begyndte at spille i Hvidbæk IF for snart halvandet år siden, og han har cyklet til og fra træning lige siden. Det er blevet til så mange kilometer, at hans cykel desværre har måttet give op for en måneds tid siden. Ja. Men nu har han fået ny, og han kan igen forsere de vestjyske landeveje til og fra træning. Vi har fået lov at følge med Otto til træning i dag, og nu er tasken pakket, og så skal vi afsted. De 17 kilometer tager omkring 50 minutter at forsere for Otto, som har fået varmen, da vi kommer frem. Her bliver cyklen parkeret, og så skal der klædes om, inden aftens træning venter. Og hvis man skulle være i tvivl om, hvorvidt Otto er en populær figur i seniorafdelingen i Hvidebæk IF, så bliver det hurtigt gjort til skamme. Jamen, først og fremmest så synes jeg, at det har været utroligt livsbekræftende. Også fordi Otto har nogle udfordringer, som vi andre måske ikke har på samme vis. Og så at man møder en person med så meget at gå på mod, selvom man har de her udfordringer, det synes jeg er enormt livsbekræftende. Det giver noget i forhold til det sociale også. Han fungerer så godt imellem både af første- og andenholdsspillerne i forhold til det. Så det synes jeg, han falder godt ind. Aftens træning er godt i gang, og den byder blandt andet på et par løbeøvelser, hvilket får pulsen op hos Otto og holdkammeraterne. Han siger altså, at det bliver en stille og rolig træning. Det passer ikke. Ikke helt. Træningen fortsætter med et hårdt intervalspil, og det er noget, som trækker tænder ud. Otto, der er ikke noget at sige til, at du har tabt 5 kilo med den træning, han giver jer, Svende. Nej, det er jo det. Det er jo det. Ja. Men jeg elsker det. Altså, ja. Ja. For klubben har det været nemt at få Otto ind, og han indgår i truppen på samme vis som de øvrige spillere. Ja, altså for os har det været helt naturligt, fordi selvfølgelig skal Otto have samme muligheder som alle os andre. Og Otto er jo også bare en glad dreng, som alle os andre, der render rundt på græstæppet bagved os. Han får lidt mere tid på bolden og duelspillet, for at vi kan kompensere lidt for det, men ellers bliver det meget det samme. Træningen nærmer sig sin afslutning, for både CF5-holdet og CF3-holdet har nemlig kampe i de kommende par dage. Otto giver den alt, hvad den kan trække, og fodboldlykken lyser ud af ham. Otto Kugas er delvist udviklingshæmmet. Men det er ikke væsentligt. Slet ikke i Hvidebæk IF. Her er han først og fremmest holdkammerat, humørspreder og klubmand. Og selvom dagen skæver den for kridtstegerne i ny og næ, så er det sekundært. For Otto er fodboldspiller på linje med de holdkammerater, han holder så meget af. Og cykelturen? Ja, den er heller ikke så ringe endda.